Anmeldelse. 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 Kan I høre os? Hej, hej. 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 Og velkommen til Hanna og Selina anmelder. Jeg er Hanna. Og jeg er Selina. I dag skal vi anmelde cider Med æble. og andet. Ja. Vi har valgt nogle tyske cider, fordi vi er i Tyskland. Kan I sige det? Vi starter da bare med den der. Vi starter med den her. OBC Original Berliner Cider Rosé. Rosé. Der er 5,0% alkohol i. Det er 98% æblecider og 2% johannisbærsaft. Det betyder reps. Det er reps! Reps. Reps! Ja. Ja. Så. Det lugter af rosé. Ja, den har sådan lidt en... Den lugter lidt af rosé. Den lugter sådan lidt, som om der er noget, der er gæret. Ja. Yes. That's more like it. Ja. Skål, som vi siger i Tyskland. Prost. Den smager godt. Smager rosé, Smager rosé. men med lidt æble. Den er meget sød. Mest af rosé. Hvor mange pølser giver vi den? Hvor mange pølser får den, du? Der er 0-5 dåsepølser. Og det smager ikke så meget cider. Nej, det er 3 måske. Jeg synes mere, den smager mousserende rosévin. Ja, 2,5. Ja. 2,5 pølser. OBC Original Berliner Cider Rosé. Yes. Skål. Skål. Hey. Se, den næste. Kult apfel. Cider. Mild. Ja. Mild. Er der ikke noget alkohol i så? Der er 3,5% alkohol i. Den er ikke vildt så glad. Det er jo øl. Det er okay. En øko-cider. Den har skruelåg. Sej. Den er med i tasken, uden at den bliver... Ja. Den lugter af cider. Der er sådan lidt frugt, der er gæret. Sådan rigtig cider, ikke sommerhuscider. Det lugter dejligt. Den er sød i forhold til, jeg troede, den ville være sådan rigtig tør. Den smager meget af æblejuice. Det smager rigtig godt, faktisk. Smager af dejlig æblejuice med alkohol i. Det Men- kan jeg godt lide. Men ikke som en ævlebævle. Nej. Hvor mange pølser, Selina? 3,5 eller 4, det synes jeg. 4, synes jeg. 4, Ja. ja. Øko-cider. Skål. Trods dens lave alkoholprocent. Så skal vi i gang med en til af de her OBC Berlin. Original Berliner Cider. Ja, lidt sjove. Den her, den hedder Strong. Hvor meget er der? Det er jo et godt tegn. Nej, 5. Der er 5, ligesom i den anden. Den lugter lidt surtær. Ja. Eller Den lugter ikke frugt, der godt. sådan er gæret. Den lugter sådan lidt af... Sådan... bedstemor laver æblesaft i det gamle sommerhus. Eller kolonihaven eller sådan noget. Ja. Den smager også af bedstemor har lavet Bedstemor har lavet cider i sit sommerhus. kolonihavehuset. Den smager ikke så meget frugt. Den smager mest af alkohol. Sok eller sådan noget. Ja. Ja. Sådan, da hun lavede æblemosten ude i kolonihuset, så brugte hun i en sok til at sige det. Precisely, som hun måske lige havde gået lidt med. Ja. Det her. Bedstemors støttestrømper. Hvad skal bedstemors strømper have? 2 måske. Fordi der er 5% i Ja, alligevel. der er alligevel 5% i. Heads up Det for skal det. man huske. Og det er jo sværere at få noget til at smage godt, jo mere alkohol der er i det. Det ved vi alle sammen. Det undrer mig Der bare har lidt. prøvet at blande vodka og æblejuice, for eksempel. Jeg vil lige sige skål på et andet sprog. Prost. Skål. Der stod vi. Skål. Nostrovia! Ja. Den sidste af den her serie, ikke den sidste af dem vi anmelder, men Vi den har sidste flere. er Original Berliner Cider. Det er et classic. 100% æble. Der er kun 3. Der er kun 3,5 i. Nej, kun 3. 3? Det ved jeg allerede en dårlig start. Ja. Den lugter af cider. Så meget vil jeg give den. Eller frugt, der er gæret. Den er lige sød nok, synes jeg. Den er meget sådan gennemsigtig. Ej, jeg synes, vi er lidt over i en sommersby her. Sommersby på fad, uden sparkel. Lige skål for, at vi har gjort dem kolde. Ja. Bum. Skål. Hvor mange pølser får du? Jeg synes godt, at igen 3,5 eller 4.
Måske ikke 4, fordi der er sådan lavet. Nej, der er kun 3% i den. Can you see it? Ja, kan ikke sige. Nej, jeg synes ikke, den er så god. Altså, jeg er ikke... 3 3 pølser. Et små 3. En lille 3 pølser. 3 cocktail. 3 cocktailpølser. Yes. Her har vi en til med æble. Den hedder Coopers. Jeg er egentlig ikke sikker på, at den er så tysk. De andre er meget tyske. Der står en cider, der er lavet på britisk og irsk tradition. Men det står på tysk dog. Skal jo ikke være Det for... står på tysk. Læs selv. Tysk. Ja. The taste of apple står der også. Nej, i modsætning til alle de andre Det kunne æblecider. man jo håbe på, at den smagte ikke. Ligesom det der banansmag. Slik, der smagte banan. Ja. Var jo ikke banan, Nej. men det var jo slik, der smagte banansmag. Som det der med børn, der bare er voksne, der er blevet gamle, ikke? Ja. Skål! Lugter det af toilet eller sådan noget? Og den lugter virkelig ikke godt. Den lugter af ammoniak. Den lugter ikke af frugt og gader, og det synes jeg til gengæld, altså, nej, men ikke fordi, Det er men rigtigt. det lugter faktisk af frugt, så man tænker lidt, Ja. der er frugt i. Det lugter faktisk lidt af ammoniak. Det smager godt. Jeg kan godt lide det. Meget fyldig. Ja. Lidt flad. Men jeg kan godt fornemme det der æbles smag, i stedet for det æble. Ja, det smager ikke af æblesmag. Det smager af æble, faktisk. Tænk. Nej, omvendt. Jeg synes, det var Det omvendt. smager af æblesmag. Ja, lidt. Det andet var mere æble. Nå, skål! Det smager meget godt. Ja, det smager fint. Ja. Nostrovia. Prost. Hvor mange slag? Hvor mange æble? Nej. Hvor mange pølser? Ja. Ja. Ej, jeg synes, vi giver lidt høje karakterer i dag, men jeg er også en 3'er. Jeg synes, det er okay. Det er okay at give det høje karakter. Og vi glemmer at se, hvor meget alkohol der er i. 5,3. 5,3! Og den Sandt. smager godt. Okay. Det er 3,5. Ja, det synes jeg. Ja. Den er altså god. Det er det. Eller bare på 3,5. 3,5. Så er vi nået til den sidste. Det er ikke æblecider. Det er rabarbersjorle. Lidt misfornøjet, og alligevel lidt ond Ja. og glad. Hvad er hun? Hvad vil hun? Hvor er hun på vej hen? Vi ved det ikke, men nu smager vi på det. Hvor mange procent alkohol er der i den, Selina? Nej, det var det, vi ikke... Der var ikke noget, der stod... Der er ikke noget alkohol i den! Lad os se. Der står... Der er ikke... Det kan... Men vi bliver nødt til at gøre noget med det der med, at der ikke er alkohol i den. Ja. Jeg putter lige noget alkohol i. Ja. Ja. Imens så åbner jeg den lige. Det var Selinas numse. Okay, alkohol. Ja. Tænk, man laver sådan noget uden alkohol. Det lugter helt vildt meget af rips. Nej, den er stor. Det lugter af rips. Ja, det lugter rigtig meget. Det lugter sådan en rystereps med Ja. maden. Ja. Men altså, det er jo rabarber. Okay. Igen, mormor har været i gang i fuldstændig, kolonihave. og hun har nok glemt en lille bille dernede, eller et eller andet. Hun har i hvert fald taget alt, der er godt fra her. Ja. Skal vi putte gin i? Den smager sådan lidt af mandel også. Jeg ved ikke, om jeg vil turde servere den for børn. Måske har mormor fundet ren sok i dag. Måske har mormor glemt den og ladet den stå og gære. Så troede hun ikke, der var alkohol i, men det var der jo egentlig. Ja. Ja. Så, Sjorle, alle de andre børn i klassen havde alkohol i sig. Nu Undtagen prøver vi altså også Sjorle. dig. Den var bare dårlig. Gin, og så... Gin. Det lugter af gin. Det lugter sådan lidt af gin. Jeg vil sige, at den er sådan lidt gin-agtig. Der er lidt gin. Den er på 37,5%. Den er... Wow! Ja. Ja. Selina kan ikke lide det med gin i. Uden gin. Altså, taget betragtning, at der ikke var noget alkohol i. Det var ikke særlig godt. Men udover Nej. det, synes jeg faktisk, den var rigtig lækker. Ja, men der var ikke noget alkohol i. Nej. Halvanden pølse. Det er hårdt. Det er hårdt. Ja. Hårdt, men retfærdigt, synes jeg. Med. Altså, hvis du ikke kommer med alkohol, så skal du kunne blandes med det. Og det var ikke et succes her. Nej. Så Alt. Også mælk. Hvis Alt. ikke du kommer med alkohol. man kan da sagtens blande Det smager noget også med skide godt. Ja. Ja. Kom med en ting, man Ja. ikke kan blande med alkohol, så kan jeg ikke lide det. Vand og en skillebit. Det smager bedre, jo mere man drikker af det, vil jeg sige. Vi giver pølsen 5, eller... 5. Mit hår sidder mærkeligt tungt. Det var så Hanna og Selina anmelder for i dag. Kan I have det dejligt? Og husk at besøge os på
www.liberdarlings.wordpress.com / ikke noget.